Nu skal vi vise jer, hvordan man plusser en helt almindelig brøk. Vi har et eksempel her på en brøk. Så det man først skal gøre, er at plusser tællerne med hinanden. Der har vi her. Og man skal ikke gøre noget med nævneren, fordi de har det samme tal. Okay. Så det vi gør nu er, at vi tager tælleren og plusser sammen. Det giver så 3, og det er stadig bare helt normalt 4, så 3 fjerdedele, og det er sådan, du gør med en helt normal brøk. Vi vil nu vise jer, hvordan man kan minuse en brøk med samme nævner. Vi har et eksempel her på det. Så det første, man gør, det er, at man minuser 9 og 6. Hvad har vi her? 9 minus 6, og så har nævneren det samme, så det er bare 7. Det ændrer sig ikke. Så siger man 9 minus 6. Det er lige med 3, og så er det 7 udenunder, fordi det stadig er det samme. 3 syvende del giver resultatet. Og det er sådan, at du minuser med en brøk den samme nævner.